Hej, Morten fra Seahonning. I dag skal vi snakke lidt om rensning af jagtriflen. Og rensning af jagtrifle, det er jo ikke det verdens sjoveste beskæftigelse, men det skal jo gøres en gang imellem. Og man kan også godt diskutere at bruge tusindvis af forskellige midler, og det kan gøres meget, eller det kan gøres til raketvidenskab osv., men det behøver det slet ikke være. Så her kommer en lille anbefaling til, hvordan vi synes, at man skal gøre det. Jeg renser min jagtrifle, den renser jeg for hver cirka 40-50 skud. Jeg skyder omkring på 1000 skud om året, så det her det er den fremgangsmåde, jeg synes fungerer for mig i hvert fald. Det man skal bruge en rensestok, så skal man bruge en filtprop adapter, det er sådan en lille aluminiumsfætter her, hvor man skruer filtproppen på. Så skal man bruge nogle filtpropper, og så skal man bruge nogle rensebørster, man skal bruge noget rensemiddel, og der har vi valgt det her Vortex Eliminator, som er et amerikansk middel, som blandt andet Hornet de bruger til alle deres testvåben, og så lidt almindelig våbenolie. Og så kan man også sådan til mere jævnlig vedligeholdelse bruge en borsnæk, men den holder vi lige lidt udenfor. Det man starter med at gøre, det er lige at få det værste krudtslam og skidt ud af piben, og der plejer jeg gerne at bruge den her nylonbørste, den sorte, der er i den her, og lige køre en enkelt gang igennem eller to, og lige få det værste skudt ud af piben her. Det næste, der skal ske, det er, at vi skal have krudtslam, og vi skal have sådan det grove skidt væk, og det er blandt andet kobberrester også. Og der bruger vi messingbørsten, og der er det vigtigt, at den er tør. Der må ikke komme våbenolie på og så videre. Og så skruer vi messingbørsten på, og så kører vi den igennem piben og ud, og skruer messingbørsten af, og så gentager vi det indtil det ikke støver længere. Man vil kunne se, når man kører den igennem, at der kommer en masse støv herude, og det er super fint, fordi det er det messingbørsten skal gøre. Når så det ikke rigtig støver længere, så er man sådan set klar til næste step. Det her med at køre messingbørsten igennem, man må ikke køre den retur. Herude der sidder kronen, det vil sige den her meget skarpe kant, der sidder i det her projektilet slipper, og der er det vigtigt, at man ikke sådan kører frem og tilbage, fordi den krone her, den skal være knivskarp, for at man bevarer præcisionen i våbnet. Så aldrig retur igen, altid kun én vej og skrue af. Næste step er så, at vi skal have skruet vores lille adapter på, og den skruer vi på skydestokken her, og sætter en lille filtprop på, og så tager vi vores Vortex Eliminator, så væder vi den her filtprop godt, og kører den ind stille og roligt igennem, og tager filtproppen af herude. Og så lader man det sidde og virke i cirka 10-15 minutter. Og så når den har siddet og virket, så tager du en ren filtprop naturligvis, og så kører man den igennem, og så vil den være helt blå og møgbeskidt. Og så kan man sådan set gentage den processen 2, 3, 4 gange, afhængig af, at hvor beskidt våben er, og der vil man kunne se til sidst, så er der ikke ret meget tilbage, og så er man sådan set klar. Slut af med lige at køre en tør filtprop igennem, så man får det sidste Vortex Eliminator middel ud, og så tager man lige en ny filtprop og lige giver den et lille sprøjt af noget våbenolie, så man lige får lagt en lille film derinde til, når den skal stå i skabet. Man behøver ikke at rense den for eneste gang, man er afsted eller på skydebanen og skyde 10, 15, 20 skud. Men jeg plejer gerne at sige en tommelfingerregel. Omkring en 40-50 skud, så plejer jeg gerne lige at give den en tur med den omgang her, for ligesom at bevare præcisionen og bevare holdbarheden i piben også. Til når man har været afsted på skydebanen, eller man har været en tur på jagt, og der har været lidt fugtigt osv., så plejer jeg gerne lige at tage en borsnæk eller en rensesnor, og lige trække den igennem. Og det gør jeg simpelthen ved, at jeg lige tager en lille smule olie, og ligesom sprøjter på den nederste del på spidsen hernede, så man ligesom, det er det sidste, der kommer igennem piben, og så lægger den sådan set en lille film derinde. Og det fungerer ved, at man selvfølgelig putter snoren ned her, og så hejser man den ned og trækker den igennem. Det er sådan set det, mere kompliceret er det ikke. Vi har lavet det her kit som et rensekit, og det ligger til forskellige kaliber inde på hjemmesiden. I kan finde det linket hernede under, og der vil I også kunne finde vores rensesnor derinde. Så god fornøjelse med rensning.